Hej YouTube, eller alle mine serier har næsten ikke nogen grund til, at der er sort skærm, det er på grund af, at jeg ligger i sengen, og I skal helst ikke se mig ligge i sengen. Jeg ligger ikke nøgen, jeg ligger under dynen, men jeg gider bare ikke have, at I ser mig. Ja, yeah. Nu skal lige lyse 2 sekunder. Nå, det skulle jeg så ikke. Nå, jeg har ikke uploadet i ret lang tid. Okay, det er nok ikke lige den største pause, jeg har haft. Jeg tror, jeg har haft en pause på 4 måneder, 5 måneder. Ja, men grunden til, at jeg ikke har optaget siden de der Brotherhood-videoer, hvor en af mine venner skrev at jeg havde kommet til at skrive Brotherhood, og det er så rigtigt. Oh my god, det var pinligt. Nå. Ja, jeg har glemt at skrive episoder på, så I må lige finde ud af, hvad der er den første, og hvad der er den sidste. Men jeg vil bare fortælle, at jeg har fundet nogle ting, jeg kan optage med. Jeg får en anden profil, jeg uploader en video, hvor jeg lægger et link til den. Det er så der, hvor jeg optager Call of Duty Black Ops 2, optager... Jeg ved ikke, om jeg skal optage Tomb Raider eller ej. Der kommer måske noget Tomb Raider. Det er der, hvor jeg... Og på min Mac, hvis mit YouTube gider virke, så... Hey, hvis der er nogen af jer, der kender et program, som kan optage ting, optage videoer og sådan, og lægge det ud på en fil, så vil jeg meget gerne have, I skriver det til mig, på grund af det her, jeg har lige nu, det er ikke sikkert, det kommer til at virke. Det hedder ScreenFlow, og det er så kun til Mac. Så hvis der er nogen, der har en Mac og også gerne vil op til YouTube, så er der noget, der hedder ScreenFlow. Men ja, jeg prøver at optage en testvideo. Og hvis den ikke kommer op, så ved jeg, at der er noget galt med ScreenFlow. Hvis den kommer op, så ved I i hvert fald, at der kommer til at være nogle gameplays af Minecraft derinde og alt det der. Ja. Ses. Ja, der var jeg sgu stille lidt. Ja. Ses. Håber I har nyt videoen. Håber I så et sort. Ja. Ses.